I København og Odense brændte skoler. I Køge blev der sat ild til 3 skraldespande. Politiet mener, at Køge er gået fri af optøjer på grund af god kommunikation. I løbet af weekenden var unge indvandrere i oprør over hele landet. Biler, skoler og børnehaver blev brændt af, men i Køge, der har en af de største koncentrationer af indvandrere på Sjælland, gik det mere roligt for sig. Vi har haft nogle påsatte brande ude omkring Nylandsvej, hvor vi også selvfølgelig har fanget dem, der har gjort det. Men dybest set har vi sluppet meget noget her i Køge. Hos Køge Politi tror man, den rolige weekend skyldes, at man i overvis har gjort en stor indsats for at opbygge et godt forhold til de unge. Jamen, altså, jeg tror, det har lidt at gøre med, at vi har et utroligt tæt forhold til de mennesker, både de unge, men også at vi ved, hvad de foretager sig, og vi kan som regel godt nå ind til dem. Vi har et positivt, i hvert fald nu ved jeg, at det er politiet, de er meget sure på, men vi har generelt et rigtig godt samarbejde med mange af de unge selv, de kriminelle, altså dem kan vi snakke med også. Så det håber vi at bære til, at det er en af årsagerne. Ro eller ej, da TV Køge besøgte Nylandsvej, fandt vi en gruppe unge, der havde stor sympati for dem, der brændte containerne af. Det er fucking sjovt. Hvad synes du? Ja. Hvorfor det? Det ved jeg ikke. Det bruger de selv udenom det på mig, efter de har tegnet de der tegninger. Okay. Hvorfor er de udenom det, efter de har tegnet de tegninger? Ja, de kunne bare lade være med at gøre det. Altså. Det ville ikke være sket. Det ville ikke være sket, hvis de ikke havde gjort det. De ikke har trykket dem igen. Men der er jo ikke nogen af dem, der har brændt deres bil af, der har tegnet tegninger. Nej, det er også rigtigt. Det går ud over alle, når de tegner det der. Det går ud over alle. Ja. Også i København. Så det er samfundets skyld. Ifølge politiet har de unge, der satte ild til containerne, dog selv svært ved at sætte ord på deres motivation. Altså, vi har fanget 3 unge drenge. En på 13 og 2 på 14 år. Hvor den ene bor i bebyggelsen, og de 2 andre bor i nærheden. Og ja, men det var jo så lidt med gang i gaden. Og de kan ikke rigtig sådan nærmere forklare, hvorfor de egentlig har gjort det, men vi arbejder i hvert fald på at finde ud af, om det er dem, der har startet det hele derude, eller om de kun har startet nogle af de der containerbrænde ude i området. I de kommende dage vil politiet gøre en stor indsats for at styrke relationerne til de unge og deres forældre, og dermed kommer problemerne i forkøbet. Jamen altså, vi sørger selvfølgelig for at være til stede, men vi bruger også meget de forældre og de forskellige boligselskaber og kontakter dem og snakker med dem, og vi har fået meget, meget stor hjælp, både fra forældre, men også forretningsdrivende og andre borgere i byen, som er meget vågne, og forældrene holder øje med deres børn, og det er utrolig vigtigt for os, fordi det er altså et meget, meget, hvad kan man sige, vigtigt, en vigtig information, det er, at forældrene skal passe på deres børn og holde øje med, hvad de laver, for det er knægte, der laver de her ting. Det er ikke voksne mennesker, det er unge og børn og unge. Og når man går de unge på Nylandsvej på klingen, forsvinder sympatien for hærværksmændene også stille og roligt. Men mine, så er det i orden at brænde andre folks biler af? Det er. Nej. men det er jo selvfølgelig synd for dem, det går ud over, men det kommer til at gå ud over alle, når det sker sådan. Altså, jeg kan ikke se, hvordan det kan være værre at tegne en tegning, end at brænde folks biler af. Ja, men det er jo sådan nogle mennesker, der ikke rigtig sådan kan tænke sig om, der gør det. Som elsker Mohammed. Ja. Profet.